Så er vi tilbage. I dag er der kraftigt med 2 traps, så vi skal vurdere nu, hvad der er fedest at tage til. Det ved vi ikke, så vi tager til hele lortet. Så vi starter op hos Carcare Freaks oppe i Herluf Navle. Der er vi på vej op nu. Vi er på vej over Farøbroen. Vi har lige vasket den lille af firkant. Så vi må op og se, om det er fedt. Og så tager vi nok Nardukar på vej tilbage. Så se med! Så landede vi op ved Carcare Freaks, og der er allerede trafikkaos her. Vi filmer lidt kaos og følger med. Kæft bare den høj, mand! Batmor, alt det syge legetøj, så man kan se, om politiet kommer op fra. Det er edderomme smart, mand. Hold kæft, de har luret den, mand. Ja, ja, vi har lige mødt den mest sindssyge herre her. Han har flyby-man hat på, han har lige lue i hånden, og Batmor har skrive på bagagerummet. Batmor i bagagerummet. Det er jo for sindssygt, det her. Ej, mangler, hvad skal du skrive her? Jeg mangler faktisk nogle af dine klistermærker, fordi det har jeg ikke. Ja, nå, det må du lige give ham, så vi kan få lov at skrive her på den her bil. Vi laver et collab, Mads. Ja, vi, ja. Vi laver et hjerte, og så skriver vi Boostmo. Boostmo. Boostmo, ja, det vil være fedt. Nej, det er dumt. Er du klar? Ja, du laver halvdelen, jeg laver den halvdel. Jeg laver hjerte sådan her. Ja, det var godt, du lavede det, for det var rigtig dårligt. Perfekt. Jamen, kunne du lave det bedre? Nej. Nå, okay. Nej, jeg sviner det ikke til. Jeg ruste det faktisk. Hvad skal vi så gøre? Jamen, så skriver du noget, og så skriver jeg resten. Yes, okay. Så må du starte sætningen, så slutter jeg den. Og jeg laver den færdig selv, for jeg skriver lige det frække. Fuck, siger jeg bare. Batmoladen. Batmolademanden. Ja. Ej, ja. Den helt lede dyre. Ja, og så må du skrive den anden side af hjertet, Mads, ikke? Frækkeste i kommunen, du. Nej. Hvad tror du var på? Nej, Batmo, du er for gammel til det her. Ja. Jeg skal booste på, det prøvede Batmo at filme. Nu får jeg lyn. Så får du lige på lyn. Så det bliver rigtig og fedt. Så får du sådan og hvad er det her overhovedet for en bil? Vi skulle ikke have sagt. Vi biber det ud, og så må I skrive kommentaren. Den, der gætter det, får nogle gratis stikker, så Batmo. I skal bare skrive til hans kanal. Det er skrive til Boostmo. Han kan godt. .org. Hvad du laver deroppe? Jeg skal lige, du skal også være med her. Du kan ikke bare melde ud sådan her. Du skal hedde Mads Laden. Det er ægte kærlighed. Hvad det er collab. Hvad var I venner det? Det er Mads Laden. Det er collab mellem Boost Junkie og Batmo 365. Ja, der kommer snart en t-shirt. Jeg vil ikke købe. Så hedder det Mads Laden, Batmo Laden. Hvad skal vi kalde os? 1,95? Jamen, så skal du også have lov at bestemme, hvor den skal sidde. Den skal jo sidde der, hvor Lada-emblemet normalt havde siddet. Det kan du ikke. Der er en spoiler i vejen, Batmo. Hvad gør vi der? Nej, det giver ikke nogen mening at sætte den på bagklap. Nej. Den er færdig. Og der skal en ny på. Du har brugt al pladsen på bilen. Jeg lige komme med min... Ja, vent, den skal lige spritte sig af. Sådan. Slikke laden har lige været. Slikke lademaden. Sådan. Er det så skævt? Det skal den. Ja, okay, godt nok. Yes. Den skal måle ud. Nej, vi er nødt til at sætte det meget skævt, sådan som man tror, det ikke er med. Ja, det skal da sidde omvendt af køleplads, eller... Sådan der. Shit, dog. Så det bliver rigtig grimt. Den der klapper rigtig mange penge værd nu. Altså, nu er stenen nok med 100 kroner. Fedt, mand. Det er ikke tit, jeg gør det, men her måtte jeg lige have gang i voiceoveren her, for prøv lige at tjekke den her 7-serie her. Hvem fanden knalder så store japanske fælge på en 750i'er? Bygger luftundervognssystemet så super clean. Prøv lige at se, hvordan han har bygget hans styring til luftundervognen ind i telefonen. Det er fandme bavs lavet det der. Og prøv at se de nederste tal, der står 57. Så gennemført clean bil. Thank you.
blev vi færdige hos Car Care Freaks, og der er total kaos til at komme ud. Så det var nogle fede kasser, de har fået samlet hernede. Det var et super fedt event. Så landede vi op ved Nardogar op, og der er deres indkørsel, den er lige så tosset som det andet sted, så vi har fået privat parkeringsspot herinde i et eller andet baglokal. Så nu går vi op til trappet. Så fandt vi endelig Søren, mand. Han var blevet væk. Og jeg kom ind i de billige baglokaler, du kom ind i de helt billige fjerde række pladser. Jeg er ikke i nærheden af dem der. Kræftet med kamphund, mand. Sød kat. Hvorfor kan den ikke ryge? Hold kæft, det er skuffende. Det er sådan en helt omvendt land i dag. Jeg har en BMW, jeg vil gerne være en japaner, og han har en japaner, og den græder køler ved os. Den vil folk gerne være en BMW. Så bliver vi færdige op hos Nardokar. Ja, det er ikke Nardokar, men Nardokar. Og det var sgu et meget fedt træf. Super fede parkeringsforhold. Der kunne vi heller ikke komme ind i den her bil. Og det er altså ikke fordi, den er så super lav. Der er sådan det her op til. Så vi kom ind i baglokalerne inde i Miata'erne. Det var fin service. Så det var to fede træf på en dag. Vi holder altså godt i julen her på kanalen, så husk at følge med, like og subscribe. Husk at købe vores fede t-shirts. Kom nu!